Hej og velkommen til min kanal. Ja, så er det jo en dansk video igen, fordi jeg har en goodiebox og en cross box, som jeg gerne vil unboxe i dag. Er du ny her på min kanal, så håber jeg selvfølgelig, at du vil give den et like, uanset hvad. Så håber jeg selvfølgelig, at I giver den et like. Det koster ikke noget, det er helt gratis. Og så håber du subscriber eller abonnerer ned og slår på klokken, så får du en lille notifikation hver gang jeg uploader. Skal vi lige grave ind i. Jeg vil lige starte med at sige, goodiebox er en månedlig abonnement på 169 kr. Fragt. Du kan vælge at dag eller bring. Kom nu, vis mig flotte blomster. Prøv lige at se, hvor smukt det er. Det er simpelthen den smukkeste boks, jeg har fået på noget tidspunkt. Den er simpelthen så smuk. 169 kr. Hvis du modtager din goodiebox, kan du hver tredje måned modtage sådan en her. En lille crossbox. Som ser sådan her ud. Og når du har goodieboxen, koster den 99 kr. Men hvis du ikke har goodieboxen og kun vil have den her, som er makeup, så koster den 129. Ups. Der var lige ved fald på gulvet. Skal vi lige hop ind i goodieboxen som det første, og så kigger vi derfra. Og vi har jo det her dejlige skuffesystem. Jeg stod lige sådan ude på badeværelset og tænkte, hey, vi husker, at det ikke er alle, der har en YouTube-kanal. Det er ikke alle, der er vant til at lægge make-up af evig eneste dag. Jeg ser lidt farvestrålende ud i dag, som I kan se. Ja, sådan går det, når man går lidt amok med en palette. Og jeg er lige glad med, om det er sommer eller vinter eller hvad det er, så går jeg med de farver, jeg godt kan lide. Nå. I denne måned står der Switch It Up. Den er smukke som kassen. Simpelthen helt vild med de blomster her. Her i står der, hvad der er i og hvad det koster. Om det er full size eller hvad det er. Der ser noget ud. Der ser ikke så meget ud af noget den her måned. Nå, lad os se. Man skal ikke skue hunden på hårene, er det man siger? Ja. Og det her, det er jo så september måneds goodiebox. Hanna. Face Mist. Goodiebox Essentials. Face Mist Cotton Cloud. Cotton Cloud, det lyder så fancy, fancy. Og så har jeg sådan en flot rosa. Jeg har bare så mange face mist. Nå, jeg vil så gerne dufte. Den dufter egentlig okay. Den står, det er en full size, og den står til 69 kr. Der står switch the season with a spritz or two. Med efteråret kommer nye rutiner, fordi huden ændrer sig i takt med vind og vejr. Essentials by Goodiebox Face Mist er et perfekt all-round hudplejeprodukt. Om sommeren virker den dejlig afkølende, og til efteråret er den med sin fugtgivende egenskab din redning mod tørre luft og koldere temperaturer. Så 69 kr. Så hopper vi lige videre til den næste der her. After Spa Amazing Makeup Remover. Only use water. Og det er et fodtøjsprodukt til 44 kr. Det er sådan en klud. Jeg vil egentlig ikke åbne dem, fordi jeg har to af dem åbne. Men okay, man vasker dem, så ved du hvad. Jo, så jeg lige kan vise jer den. For jeres skyld, så åbner jeg den. Fordi jeg åbner den op på et eller andet tidspunkt alligevel. Og den koster 44 kr. Så tager du den her lille cloth her.
eneste du gør, det er putte vand på, og så kører du rundt i hovedet og vasker. Det er meget, meget blødt, det her. Det er ikke sådan noget... det her, det er sådan noget meget blødt, ligesom sådan et, en plæt eller sådan noget. Så jeg glæder mig faktisk til at prøve Afterspar fra Matic Makeup Remover. Hvad hedder det? Afterspar? Det hedder det vel bare. Matic Makeup Remover. Ikke så meget diskodasko, men blot en skøn måde at fjerne makeup på. En magisk klud plus varm vand, og det bedste af det hele. Den er ultra blød og lavet polyester. Intet andet, og så kan den bruges op til 1000 gange. Bare giv den en tur i vaskemaskinen, men pretty magical. Ja. Så hopper vi lige videre til den næste. Det er en parfume. Ether. Den har vi fået fra. Jeg håber det er den. Jeg er helt vild med den, hvis det er den. Der er mange, der ikke kunne lide den. Det er den. Den er så god. Det her, det er bare lige nøjagtigt mig, den her Ether. Og hvad er der i? Extreme. Står det her på. Og de Parfum. 75 ml koster også 890 kroner. Jeg kan godt forstå, hvorfor jeg synes, den dufter så godt. Jeg plejer faktisk også at være til Jean Paul Gaultier. Okay, det kan jeg så godt regne ud. 75 ml. Hvor meget er der i denne her lille filihut? Står der det? Noget om det. Må der stå noget på siden her. Der er... Ja, der står så 10 ml i den her. Så er der faktisk for ret mange penge. Og 75 ml koster 890, så der er 10 i den her. Ja, okay. Så er den faktisk okay pricey. Den er jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Helt vildt glad. Mega glad. Yay! Så er der fra Mercure Copenhagen en Premium Mask. En Lip Mask Hydrogel. Dem, jeg elsker faktisk Mercure, fordi det er et godt mærke. Det er også en full size, 69 kroner. Læbemask, altså det er sådan mest bare noget, jeg bruger sådan lidt for sjov. Fordi jeg bruger en scrub, hvis jeg synes, det skal gøre det store. Så ligger der en gratis gave hernede i. Ved køb af en Superfruit dagcreme til 229 for nogle Superfruit Mission Award med helt gratis. Husk, du har fri fragt. Så er det en fra Boutique Pacific. Kom så. Ja, tak skal du have. Nå. Så er der jo den her, jeg gættede på, hvor de skrev til mig, nu skal du ikke være så sikker på, at du har ret. Wonderlove Charm. Jeg skrev, det var en elixir. Glow Elixir. Den her. For Fix and Rouge i fuld størrelse til 285 kroner for den her lille lyserøde lækre sag. Nå, den skal være så lige have den. Ja, okay. Wow, det kan man næsten ikke. Wow. Og det må det være noget andet end bare sådan noget shimmer glimmer. Har det noget sådan lyserød? Den er meget, meget lyserød. Nu prøver vi at se, om det er til kroppen eller hvad det er. Jeg kan ikke rigtig den. Nå, jeg ved ikke, om I kan se. Ej. Det giver lidt shine. I kan se, det giver lidt glød. Lad os se, hvad der står. Der står, What a Wonder Fix and Rouge Wonder Love Charm Elixir. For at være helt præcis. Alene navn, der gjorde sig også forelsket. Kom 3-6 dråber på afrenset hud. Trylle, trylle, trylle. Og bum, fornyet energi til huden. Psst, den er også fyldt med vitamingodter som A, C og E. Vil du have mere effekt, kan du komme et par ekstra dråber på kindbenene, når nu solen så småt mister sin magt, må vi selv hjælpe gløden lidt på vej. Okay, den er jeg faktisk ret glad for. Den glæder mig til at lige at udforske. For jeg kan se, den er ikke ligesom en highlighter. Den giver bare sådan
lidt illuminerende. Det tror jeg også godt, I kan se det sådan. Det giver bare lidt glans. Det er jeg glad for. Det var faktisk, hvad der var i den her boks. Skulle vi lige se, hvad der var for i alt. Her hvor lækker. Ej, den her boks, den er jeg godt nok glad for. Det er en af de gode bokser, den her. Og nu er jeg vel alt det hele. Det er utroligt, som jeg kan vælge alting på gulvet, når jeg filmer og sådan noget. Jeg skal altid lige vippe et eller andet ned. Nå, okay. Så. Nu tager vi lige hurtigt og smækker det her ind. Afterspar. Den er klud, koster 44. 69 for misten og 69 for Mercure Lip Mask, 285, og så ser vi 10 milliliter, så ser vi. Så ser jeg cirka 577 eller sådan noget er der for i goodieboksen, cirka. Ja. Og husk, jeg lægger linker nede i beskrivelsen, så du kan stadigvæk nå at få, hvis du ikke får en goodiebox, kan du stadigvæk nå at få en til halv pris, hvis du bruger det link, jeg har lagt med. Så går vi ind i den her lille fine crossbox. Og her også sådan en lille fin seddel her. True Artistry står der på den. Og der står også om det er full size og hvad det er. Ja, skal vi lige kigge. Ja. Det var da ikke så overvældende. Der er fra Uka Uka Black Drama Natural Eyeliner for 97 kroner for den her lille bitte bøt her. Nej, så stor den altså heller ikke. Og en lille bitte en sort eyeliner. Andet er der ikke at sige. Black Drama hedder den Natural Eyeliner. Står der her i. Meget flot sort farve. Men igen 97 kroner sådan en lille en. Interessant. Så er der for Near Beauty. Også full size. En angled eyeliner. Brush. Den er meget lille en full size, er den ikke det? Det kan godt være, det er bare mig. Men de her nierbørster, se, den er meget, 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 meget blød. Og derfor kan den lave en meget spids. Så det, men nu når vi har fået, man kan sige, at den kan også bruges til den her liner. Og den her står til 56 kroner. Så har vi fra Gosh. Der har vi sådan noget. Det kan jeg så godt lide. Det her, det bryder mig ikke om. Fordi prøv at høre her, folkens. Herinde bagved. Og det har jeg faktisk tænkt mig at skrive til Goldbox. Jeg ved ikke, om det er normalt. Jeg ved ikke, om I kan se de svedperler, der sidder derinde. Kan I se det? Og det kan I godt på den orange. Her, kan I se det? Og på den gule. Og det her, det er sådan noget color corrector. Der sidder sådan nogle svedperler på. Det gider jeg ikke åbne. Og den står faktisk til 149,95. Det synes jeg absolut ikke, den er værd, fordi den orange, den gule og den grønne, de sveder. Hallo. Der, der og der. Så det er 150 kroner for den her. Det synes jeg ikke, den er værd. Jeg ved godt, det er Gosh Color Correcting Kit. Prøv lige at, hvis nogen af jer ved, om det er normalt skidt, så kan lige skrive det nede i beskrivelsen. Eller nede i... I, hvad hedder det, kommentaren. Revlon Matte Balm. Og jeg kan mærke, at jeg kan sidde og dreje den, og så løs er den. Det var ikke smart, fordi jeg kommer til at dreje den op i låget. Det er også en full size til 89. Color Burst Matte Balm. Den kan jeg så godt lide. Det her, det er Nars, jeg har på. Begge to. En topper på. Så en Nars, sådan også sådan en Dolce. Så jeg kan godt lide sådan noget, der er. Den føles utrolig cremet og giver lidt farve til læberne, uden det er for voldsomt. Ja, men jeg kan godt lide mange farver, så det gør ikke så meget. Men den her, det var en matte balm. Så jeg ved ikke bare, om det er en balm.
Og så er den her, den her fra Revlon til 89, og så er det finish touch, når basen er på plads og eyeliner lagt, så er det lidt farve på læberne, det perfekte penselstrøg over i på dit lærred. Påfør direkte på læberne, brug fingrene til at fordele farven, så du får total kontrol over intensiteten. Føler du dig inspireret, kan du også bruge farven på kinden som en blush. Yes. Det vidste vi godt. Nå, skal vi se, hvad der var for her, men altså... Prøv lige, guys, hvis I kender lidt til den der gosh der, color corrector, om det er normalt, at den sveder på den måde, for det synes jeg da ikke er... For mig kan det godt virke lidt, som om den har lagt lidt for længe. Jeg ved det ikke, er det bare mig? Så tabte jeg igen noget. Det er simpelthen så typisk. Nå. Nu regner jeg lige sammen. Her var for 97 for den der lille... eyeliner ting, 56 for den der full size kæmpe børst, 149,95 for color corrector, som jeg ikke synes den er værd, slet ikke når den sveder. Der er for 391,95 i den her crossbox. Crossboxen, den er okay, men det er ikke noget der wower mig helt væk. Nu så ser vi så plus 577 for en anden box. Sådan cirka. Så har vi en pris af 968 kroner og 95. Ja. Knap 967 kroner. Så en lille tusse knappen op for de to. Hvad synes du om crossboxen og goodieboxen? Får du dem begge to selv? Modtager ikke nogen? Kunne du tænke dig at modtage dem? Kunne du tænke dig at modtage dem, så er der et link. Og det kan du bare bruge, hvis du gerne vil. Og så husk, guys, jeg har en kode til Drug Cosmetics 30% hele tiden, hele året rundt, på alt, på hele din order. Det er et affiliate link. Du kan bruge det, hvis du ved, du kan lade være. Altså, du mister ikke noget på det. Det er dig, der tjener på det. Så hvis du har lyst til det, så kan du gøre det, så... Vil du kunne få en masse gode ting. De har sådan nogle super lækre læbestifter, og de har en masse andre ting også, men det kan du gå ind og kigge på, hvis du har lyst. Det hele er nede i beskrivelsesboksen. Hvis du kunne lide videoen, så håber jeg igen, giv mig et like, please. Det hjælper rigtig, rigtig meget for, at de lige smider et lille like, fordi vi bruger rigtig meget tid også at sidde og filme. Og det er godt, det har I ikke bedt om. Men jeg er mega glad for, at I er her, og er rigtig, rigtig glad for, at I gider at sidde og kigge på. Så smid et lille like, det betyder simpelthen så meget i den sidste ende. Og husk, guys, jeg elsker jer, og vi ses snart igen. Hej.